Hej og velkommen til min kanal. I dag skal vi lave en pack-åbning. Jeg har lige fået nogle flere coins, 27k. Og ja, jeg skal bare komme i gang. Her med David Alba. Og vi kører. Lad den gyldne bold rulle. Og så vi springer over. Wilshere kan gemmes. Han kan gemmes. Han er sikkert for den. Og ellers var træningen, kan vi også godt bruge. Og ellers var det egentlig bare lort. Så næste pakke. Søger vi igen. Vidal på forsiden. Er du klar? Kom så, Vidal. Giv mig noget godt. Eller den gyldne bold rulle. Kom så. Lort. Glem det lort. Hvorfor får jeg sådan nogle dårlige pakker? Det var lidt sjældent. Men der var et stadion, man kunne bruge. Og resten skal... Det kan jeg faktisk bruge. Og ellers skal resten bare creases. Og creases. Så vi kan åbne 2 pakker til, tror jeg. Så håber jeg, vi får noget godt. Jeg håber virkelig, vi får noget godt. Giv mig noget godt. Kom så. Kom så, yeah. Giv mig noget godt. Abadi. Hvorfor så dårlige spillere? Og resten skal være sjovt nok. Anden noget træning. Reflekser. Altid godt. Og så skal jeg... Så vi går op med sidste pakken. Den gyldne pakke. Vi ser, hvad jeg får. Lad den gyldne bold rulle. Kom så, med noget godt. Så får vi lort. Men ja, det er der ikke noget godt ved. Skal vi se. Den der. Og den der. Og resten skal bare kvises. Men ja. Det var det. Det var det for den her gang. Husk at subscribe og give et like. Og så ses vi ellers bare næste gang. Hej.